Hvad så? Jeg har min lillesøster med. Du må godt komme ud ind nu. Hun kommer nu. Og vi skal lave sådan en video med, hvor vi snakker sådan lidt om os selv. Ja. Det er min lillesøster, Jakob Line. Og tak. Fortæl noget om dig selv, Jakob Line. Okay, jeg er 9 år. Jeg bor i Holtun. I fritiden der spiller og når jeg går til 2 sport. Fodbold og springgymnastik. Ja. Er der ikke mere at fortælle om dig? Jeg elsker Chelsea. Det kan vi lige høre. Og mine yndlingsspillere. Nej, sådan her. What the fuck? Kan du ikke... Prøv at se. Du tager den ind her, så sådan her. Okay. Og så... Boom! Okay, og mine yndlingsspillere er Hazard. Yeah. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle til med at fortælle om mig. Hvorfor sagde det? Nå, det er din tur, Jeppe. Ja. Jeg skal lige se en Jeg hedder Jeppe. Jeg kalder Jeppo. Fordi jeg går til fodbold. Jeg skiller kongen. Selvom jeg er forsvarsspiller, skiller stadig. Det er lige mig. Hvad skal man bruge det til? Spiller CSGO. Hvad fanden laver jeg ellers? Jeg laver sgu ikke så meget. Chiller. Går du ikke også til at springe gymnastik? Nej. Nå. Glad til lort. Jeg kan faktisk godt lave en fodboldvideo med min lillesøster. Hende der. Det skal bare være, jeg er iskølig. Ja, det er hun ikke. Jeg skal lige se mine skills. Ja. Og jeg er fucking vild til at svømme. Nej, vent lige. Før vi slutter af, så kunne stille nogle spørgsmål. Så laver jeg en video med hende her. En Q&A. Q&A Sunday. Kan I stille nogle spørgsmål? Ja. Sådan,